Hundsemand, husk nu. Det skal gå hurtigt, hurtigt. Ja, Bjarne, jeg skal nok tale hurtigere. Ja, Hundsemand her. Jeg vil bede dem om at lytte rigtig godt efter denne gang. Jeg har nemlig... Hurtigere, Hundsemand. Ja, Bjarne, jeg skal nok. Lad være at jage mig sådan. Jeg har nemlig nogle sandheder at fortælle. Arbejdsmiljørådets mimrende forsigtig Peter skriger op om, at den ansatte må have passende med indflydelse på sit arbejde. Arbejdet må ikke stille for store krav til den ansatte, for så bliver man stresset. Men det må heller ikke stille for små krav til den ansatte, for så bliver man gudhjælpemig også stresset. Jamen det er forfærdeligt at blive stresset. Hundsemand, hurtigere. Ja, Bjarne, du kan ikke blive ved med at jage sådan på mig. Jeg kan jo slet ikke... Hvad er det dog for en puttehøne-mentalitet? Tror de, det handler om, at man skal sidde der og nulre tær? Man skal være stresset. Ellers er det bare dovenskab og pjek. Hundsemand, vi har ikke mere tid nu. Nej, altså. Bjarne, hvis du bliver ved med det og jage på mig, jeg gider slet ikke.